Hej. På den her video vil jeg vise nogle ting om at lave regression i TI Inspire, som man måske ikke har brug for, bare for at kunne lave regression, men der kan komme nogle ting ud af det, der kan være rigtig anvendelige. Starte med at åbne Inspire og gå ind i lister og regneark. Og så har jeg så et regneark her, og så har jeg data her, jeg har gemt fra tidligere. Så jeg skal lige have x-liste og y-liste. Så vil jeg jo gerne udføre regressionen, men lad mig lige først starte med at tegne grafen. Jeg deler siden her, går ind i diagrammer og statistik, vælger x-liste ud af x-aksen og y-liste ud af y-aksen. Så har vi mine punkter her, og lad os prøve at udføre en lineær regression. Jeg går over i undersøg data og laver regression og vis lineær. Så viser den funktionsudtrykket her. Det har jeg lige lyst til at skrive lidt op om. Der. Så jeg trykker her og vælger noter. Og jeg hiver lige den her op, sådan så jeg har lidt mere plads. Så ved at lave lineær regression fås. Og så laver jeg her. Definerer jeg en funktion y lineær af x, kolon er lige med. Og så har den faktisk gemt den her funktion, som der står her. Selvom at jeg ikke lige ved, hvordan jeg hiver, hvordan man skal hive den frem. Umiddelbart så gør man det, man skriver stat, punktum. Så får jeg lidt at vælge mellem her. Og det er ikke sikkert, at man ved, hvad det hele er, men b repræsenterer b-værdien, altså minus 0,8. M repræsenterer hældningen 2,2. R repræsenterer den her regressionskoefficient, der kan fortælle noget om, hvor god en regression det er. Men jeg vil have fat i den, der hedder EQN. EQN står for equation, og den skal være en funktion af x. Så trykker jeg enter her. Kigger vi på, hvad y lineær af x er for noget. Jamen, det er lige præcis den funktion her. Så her har jeg altså min regression. Hvis jeg nu har lyst til også at lave en anden slags regression, vil jeg gerne have næste regression, der også hedder, for en regressionsligning, der hedder stat.rg.eqn. Så derfor vil jeg gerne have gemt det her tal, uden at den genberegner det. Så hvis jeg højreklikker her og går ind under handlinger og trykker deaktiver, så har den gemt det der, så kommer den ikke til at overskrive det. Så kan vi lave ved at lave potentiel regression hos. Og så gør vi så det samme. Og her går jeg så ind igen herover og undersøger data, laver regression og vælger potens. Så kommer der det her udtryk frem. Og hvis jeg går herind og trykker stat og vælger igen den samme af x, så gemmer den. Og hvis vi lige kigger på, hvordan det ser ud, så ligger den der. Men den her har altså ikke ændret sig, selvom det var de samme to, jeg hentede. Igen kan jeg vælge at deaktivere den her, så sker der ikke noget med det, og så kunne jeg jo igen udføre en eller anden ny form for regression, og den vil tegne den her over og så videre.